Okay, jeg ved ikke lige, hvad der er sket her, men jeg kom ind på GH igen, og nu er det hele bare fuldstændig smadret. Mit hus er væk, og min rail er væk, og der var is over det hele. Jeg ved ikke, hvad der sker. Hele vores sti her er væk, og der var sne og eller is over det hele, men hvad skal der ske? En lang sti. Wow. Oh my god. Hele Gixes hus, det er også bare smadret. Hvad skal der ske, men... Men lidt, hvad er det dernede? Hold pjavl, han står dernede. Og hans træ, det er bare helt væk. Shit. Hallo, pjavl! Hvad fanden? Hvad er der sket? Der er nogen, der er griffet! Er nogen, der er griffet? Jeg skal finde ud af, hvad det er! Jamen... Jeg skal nok finde ud af det. Jeg finder ud af det. Nej! Jo. Jeg finder ud af det! Nej, jeg finder ud af det! Den vej! Ja, okay. Vi kan godt se, at der er nogen, der har taget skade herinde i hvert fald. Jeg prøver lige at gå lidt videre i mappet og se, hvad der fanden der sker. Der er ikke så meget tilbage her. What the hell? Okay, han har også været her. Der er absolut intet tilbage her. Holy shit. Ej, nej. Det bliver Brian sgu ikke glad for, tror jeg ikke. Nu skal vi lige over her. Parkour. Okay, både Danish Gamers hus var væk. Jeg var lige forbi det hurtigt. Faustings... Okay, vent lidt. Brian, han står derovre. Jeg tager lige derovre. Brian! Brian? Brian, det er okay. Hvad fanden er så der? Det skal nok gå. Hvad fanden er der sket? Det hele er bare gået i stykker, ser det ud til. Jamen... Jeg ved ikke, hvem det er. Prøv lige at holde op med det der. Lad være med at slå mig, sgu da. Vi bygger det bare igen. Du har stadigvæk det her hus her. Gider ikke mere. Nej. Sorte, prøv at høre. Jeg gider ikke mere. Hvad er der sket? Forklar mig det. Jeg ved det ikke. Der er en, der har griefet herinde. Hvad fuck er det? Det ved jeg ikke. Jeg prøver at finde ud af, hvem der er. Jeg løber rundt og kigger overalt. Oh my god. Hvorfor er så meget fucking is? Det ved jeg ikke. Det er iskoldt her. Altså, jeg kan simpelthen ikke... Der er blevet fucking koldt herinde på serveren. Jeg ved virkelig ikke, hvad det er. Jeg bliver virkelig ked af det nu. Det forstår jeg godt. Jeg prøver at finde ud af, hvem der er. Jeg går videre, og så finder ud af, hvem der er, okay? Det er fint. Jeg vil gå selvmord nu. Nej, Brian. Ikke gør det. Brian. Okay, jeg tager ud og finder, hvem fanden det er, fordi jeg skal finde ud af, hvem fanden det er, der griefer herinde. Altså, der er lige blevet sprunget noget herover, så jeg tror, jeg går den vej, jeg ser. Og jeg tror også, det her det er lige blevet sat, det her is her. Jeg ved ikke, hvorfor han bruger is, men det finder vi ud af. Hvad fanden sker der der, mand? What the... Fuck, det ser koldt ud det der, mand. Hvad skal der ske, mand? Er der også sne her? What the fuck? Er der bare et kæmpe hul her? Hvad skal der ske, mand? Nu går jeg lige ned her til hans maskiner. What the TNT? Hvad fanden sker der? Armin, hvad fanden laver du, mand? Ja, vi havde aftalt, Armin, hvad laver du, mand? Du er lige kommet herind. Armin, hvad laver du? Armin, mand. Ej, det er særligt, at vi skal have de her turbørne folk inde på serveren. Altså, fuck, Armin. Hvad fuck? Hvad laver du? Nu er han død, jo. Det fortjente han også. Åh, men hvad fanden laver du? Jeg sagde, at jeg ville springe Kuxis maskiner i luften. Vi aftalte, at det var det, du ikke skulle gøre. Åh, men for helvede. Jeg havde sådan lyst. Er det der smadret hele serveren? Så du noget spil? Jeg gider ikke spille på det map her nu. Jeg fik IP'en, og så tænkte jeg, at den skal smadres. Det hele er jo smadret. Der er ingen grund til at spille herinde mere. Jeg gider ikke spille herinde mere. Fuck GH, man. Fuck GH1, man. Fuck GH, man. Vi laver GH2, så.
Jeg skal ikke bare lave det nemmere. Vi laver en ny version, så laver vi helt nyt map. Vi er også gået død herinde. Vi har jo ikke spillet herinde noget tid. Altså. Det er bare ikke sjovt mere, synes jeg. Jeg tror det ville være sjovt, hvis Armin kommer ind, mand. Ja, men så smadrer jeg bare det hele, mand. Fuck Armin. Okay, vi laver version 2. Ja. Og så Armin, du må ikke springe noget i luften ind på den nye. Okay, det lover jeg. Det er den. Sidst derinde. Ses.